Jeg vil jo gerne lige fortælle en lille smule om de her planter her sidst på sæsonen i blomsterhaven. En af dem, jeg er blevet rigtig glad for, det er denne her, jeg har her bag, som er en kleome, en edderkoppeplante i sådan rosa og lyserøde farver. Den er jo kæmpestor og har blomstret helt fantastisk. Her forrest der ser vi en sommerfuglplante, som faktisk er selvsået. Et andet sted, som jeg har flyttet herhen, og den er jo skøn at have stående heroppe, så det var rigtig hit. Det samme med alle de her forskellige kæmpeverbena, som også har sået sig selv rundt omkring, og de får altså lov at poppe op hister her. Det er rigtig hyggeligt. Ja, jeg har jo før proklameret, at jeg ikke bryder mig om gult i min have. Alligevel så efter sidste år, hvor de her tallerkensmækker, de her gule, sartgule tallerkensmækker, at de kom op her hen over højen, jamen, så kan jeg simpelthen ikke lade være. De er faktisk selvsået og skulle have været væk, men de er da ret yndige, er de ikke? Her bagved, hvis vi lige kigger bagved, der har vi jo de her riddersporer, som er sådan nogle sommerriddersporer. Og det er etårige sommerblomster. Og den farve, de har, jamen, det er helt ubeskriveligt. Det kan jeg godt anbefale.